Hvad så allesammen, velkommen til Krabbes FIFA, velkommen til episode 12, tror jeg. Er det ikke episode 12? Shit. Det var det sgu. Hvad så allesammen, velkommen til Krabbes FIFA, velkommen til episode 12 af min nye se... Hvad så allesammen, velkommen til Krabbes FIFA, velkommen til episode 12... Oh my god. Oh my god. Hvad så allesammen, velkommen til Krabbes FIFA, velkommen til episode 12 af min serie Kongerne af Premier League. Og vi skal bare fortsætte, hvor vi slap sidst. Den her video var faktisk meningen, at jeg skulle have været ud i går, altså tirsdag. Tror jeg ikke, jeg ved ikke engang, hvornår, jeg ved ikke engang, hvad dag det er efterhånden længere skulle. Tirsdag var det i går. Der skulle den her video faktisk have været ude, men som I kan høre, så er jeg lidt snotnæs. Og i går så var det så slemt, at jeg næsten ikke kunne snakke. Det var slet ikke, altså jeg havde så ondt i hovedet, jeg var slet ikke hype nok til at lave en video. Så jeg tænkte, at jeg lige ville vente en dag. Det håber jeg selvfølgelig, jeg har det okay med. Men jeg er blevet okay frisk igen, i hvert fald nogenlunde. I hvert fald, jeg kan klare den. Så lad os da bare komme direkte i gang. Dammit, vi starter altså episode 12 ud her med en utrolig dårlig nyhed. Matt Miazga er altså skadet i 7 dage. Shit, jeg tror der stod 7 måneder, da jeg læste det første gang, tænkte jeg, nej. Nå, vi er eddermame blevet ramt af mange skader her på det seneste. Og det er sgu lige før, vi er ved at blive til Arsenal her, men heldigvis er det kun i 7 dage. Og vi er ikke så hårdt ramt alligevel. Men jeg kommer også lige i tanke om, der var nogle ting, jeg gerne ville lige hurtigt gå over her i episoden. Blandt andet, der er folk, der konstant spørger mig, hvorfor jeg ikke bruger Hazard. Og her er grunden. Og altså, jeg ved godt, at der sikkert er nogle af jer, der er kommet ind midt i serien, og ikke har set, at Hazard er blevet skadet i en tidligere episode. Men alligevel, altså, man kan jo godt tænke sig lidt til det selv. Come on. Han er altså desværre skadet. Jeg kan ikke huske, hvor lang tid det er. Jeg ved ikke, om man kan læse noget om det herude. Det kan man ikke. Men det er meget lang tid i hvert fald. Han er så småt på vej tilbage, kan vi se på hans fitness også. Men ja, det er lidt en skam. Så han kan vi altså ikke bruge. Oscar er også lidt tvivlsom. Mjerska er så ude i 7 dage, som jeg også lige fik svar på. Eller fandt ud af. Men ellers er resten af truppen fuldstændig fit. Så det her er vores trup, som I kan se lige nu i hvert fald. Og det er også lige andet, jeg ville gøre. Det var, der var en, der spurgte mig, om jeg kunne vise topscorer. Så tænkte jeg, jo, det kunne jeg da godt. Jeg tror, at man kan se det herinde. Yes, her har vi topscorerne for Premier League. Det er altså Benzema, der er topscorer med 9 kasser. Vores nye indkøb, som vi hentede tilbage i sommer. Så er det altså Jamie Vardy, der skiftede til Stoke City med 7. Og så ligger der altså resten på 5 og 4 kasser dernede af. Jeg er Duré med 4 endda, hvilket er rimelig godt klart, vil jeg sige. Har vi ellers nogen på? Vi har faktisk ikke nogen på overhovedet. Kan lige tjekke i, hvad med Community Shield? Nej, den er vi ikke med i. Jo, det er, når jeg er Community Shield. Ja, det var Benzema, der selvfølgelig scorede 2. Emirates FA Cup, har vi spillet den endnu? Sikkert. Vi var i hvert fald ud af Capital One Cup, kan jeg huske, men det er også lige meget. Champions Cup, er det også Benzema, der er topscorer med 4 kasser? Er der andre? Vi har Pedro på med 2 også. Det var dem, han lige scorede i sidste kamp, tror jeg faktisk, mod Sevilla. Jeg kan også lige tjekke assist hurtigt, der har vi Touré med 2, og Joao Sinha med 2. Og i Premier League, der har vi Benzema også. Hold da kæft, Benzema er topscorer i Premier League og Champions League, og han er også top assister i Premier League. Det er eddermame godt klaret. Og Martins nummer 2 med 4 assist også. Vi har Yaya Touré nede med 2. Og så har vi ikke flere på listen. Så ja, nu til jer, der spurgte om det i hvert fald. Værsgo. Og vi skal som set bare ind og have sat holdopstilling mod Roma, skulle jeg sige. Nej, mod Norwich. Og således ser holdopstillingen altså ud. Vi går med Barber på venstrebakken, som ikke plejer normalt at spille, i stedet for Marcelo. Naldo har vi også, han plejer faktisk at spille. Ja, vi har faktisk Hector på bænken, som vores anden CB unge talent, i stedet for Laporte, fordi jeg tænker, Norwich City burde vi kunne slå, så kan det være, at vi kan give Hector lidt spil til sidste kampen. Kennedy får lov til at starte i stedet for Jausinho ude på venstre kanten, og Pato starter op foran i stedet for Benzema. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Ja, til Kennedy. Kennedy ude på kanten, hvad kan han lave? Det er lækkert lavet faktisk. Sætter manden af der. Kennedy? Skal han tage hele turen, Kennedy? Ja, det skal han da. 1-0 til os. Fantastisk mål af Kennedy. Wow, det er rigtig godt driblet. Så der er faktisk helt forsvaret af. Lige derude. Bum, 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 bum. Lille Bordeaux ud om der. Og sparker den kølig ind til 1-0 til os. Så kan de køre kontra Norwich. Kom så, Naldo. Skal du hjemme af fat i? Det er godt spillet. Det er rigtig godt lavet. Men vi har stadig ikke styr på den. Godt taget, Courtois. Og der bliver flyttet til halvleg. Jamen, fantastisk. 1-0 til os. Stille og roligt halvleg. Jeg tror, det skal være, at det skulle på mål, og det er vores. Vi kan lige se statsene.
Nå, det, nej, jeg trykker fortsat kampen. kampfaktor. Ja, okay. To supermål i alt. Jeg kan ikke engang huske, hvornår det andet var. Nå, det var deres, hvor Courtois han tog den. Ja, det er faktisk to eneste chancer, der var i kampen. Fantastisk. Jeg tænker, vi lige laver en udskiftning her. Kan det faktisk gjort det rigtig godt? En, der ikke gjort det særlig godt, det er Pato. Og jeg vidste så gerne, det så vi altså sidste episode med, at jeg ikke rigtig kunne få lukket kampen mod Stoke. Og så var jeg faktisk tæt på at gå op og få en udgjort med. Det vil jeg ikke have igen, så vi skal op og have lukket kampen, og derfor skal vi have en ordentlig angriber ind i Benzema. Tænker også, vi giver Christian Eriksen, Oscar, lidt spilletid igen. Han er altså kommet tilbage fra skade, og nu skal han ind og spille i stedet for Christian Eriksen. Foran Daniel Alves, følg nu med ham. Han får den igen ude på kanten. Det er rigtig godt spillet rundt af Norwich her. Ej, han må ikke komme igennem på den der. Rammer stolpen. Han må ikke komme igennem for den der, når der er forsvarsspiller ude ved ham. Indlægget også. Det er et godt indlæg. Courtois kan ikke... Okay. Og vi får den heldigvis sådan nogenlunde clearet der. Og I spiller en godt rundt Swansea nu, eller Swansea Norwich nu. Nå, oh shit, vi er allerede i 85-7 minutter. Jamen, jeg tænker, vi lige ser, om vi kan få skiftet en ind, så Hector, jeg er bare bange for, hvis det ikke går. Fuck it. Jeg stoler på mine spillere. Vi skifter med en Hector der. Helt op til Benzema, han er helt alene. Ud til Pedro på kanten. Så løber du bare Pedro. Kun en minut til, så det vil sige, at faktisk kan Hector overhovedet ikke, når vi er skiftet ind. Ved du hvad, Hector? Vi løber ud, af banen med bolden, så du kan komme ind og få lidt spilletid. Du får 10 sekunder ind på banen, det skal nok blive godt. Sådan der, Hector. Så kan jeg du ikke sige, at du ikke får spilletid i hvert fald. Åh, hvor det bare... Nå, anyway, ja. Skam at Hector ikke får så meget spilletid, men... Det er trods alt bare en virtuel spiller. Jeg er sikker på, at han ikke rigtig... Faktisk kan mærke nogle følelser overhovedet, men... Alligevel. Anyways. Det var godt nok noget af en kamp. Men vi vinder endelig igen. Det er effektivitet. 35% boldbesiddelse, 4 skud 3 på mål til Norwich. Vi har 1 skud på mål, og vi har 35% boldbesiddelse, så vi vinder et duel. Det er jo sådan en kamp, vi skal vinde. Altså, haters keep hating, og vi bliver ved med at vinde. Simple as that. Oh my god. Ja tak. Ja, det var sjovt, at jeg netop lige i den her episode valgte at gå ind på det der med Hazard. Han er altså klar til at genoptræde træning nu, og han er altså kommet tilbage efter sin skade. Hvor er det fantastisk, og hvor har vi savnet dig, Hazard. Han er tilbage, sådan skal det gøres. Alright, her kan vi altså se holdopstillingen mod Roma, som vi skal ind og spille med. Det vil sådan set, det skal jeg lige sige med en anden kamp her, at... Jeg kan huske, der egentlig skrev i kommentaren sidst, om det var indbyrdes eller målscorer til Champions League, og jeg kan faktisk ikke huske, hvad han skrev. Sorry. Anyways, jeg ved i hvert fald, at vi har 10 point, og Roma har 4 point. Det vil sige, hvis vi bare får en uafgjort her, så er vi videre ligegyldigt med i Champions League. Men vi skal selvfølgelig op og have sejren, for vi skal jo gerne slutte nummer 1. Her er holdopstillingen altså. Lige et par trætte spillere i Matic og Terry, men sådan er det selvfølgelig også aldrig så lidt træt. vi lader tilbage i startopstillingen. Det samme er Jorginho. Benzema er selvfølgelig også tilbage i startopstillingen. Oscar får lov til at starte den her kamp også, fordi han er kommet tilbage fra skade, og fordi at jeg i teorien var meget, meget, meget træt. Loftus-Cheek får lov til at starte i stedet for Christian Eriksen. Har vi ellers ikke rigtig noget. Forsvar ser ud, som det skal. Laporte får lov til at starte den her kamp i stedet for Naldo, fordi Naldo er også træt. Og Begovic mål selvfølgelig, fordi det er... Kopkamp! Yay, du gættede den! Woohoo! Og så har vi altså også Hazard på bænken. Det vil sige... at hvis vi lige pludselig midt i kampen får brug for enten bare for at give ham lidt spiltid, eller at vi rent faktisk har brug for lidt kræfter, så kan vi så skifte inden Hazard ind, og det glæder jeg mig meget til. Så lad os bare komme direkte i gang. Ved til Benzema. Benzema han finder Willian ud på kanten. Willian dribler ud. Jo, for et frispark faktisk. Lad os se, hvad vi kan lave her. Benzema i dybden der. Godt. Benzema, den skal vi have så meget med ud af. Der skal scores på den der. Åh nej. Dammit, det er godt spillet. Det er rigtig godt. Hvor er det en solid tackling det der af hvem end det var. Jeg tror det var Laporte der. Damn en tackling. Op til Benzema. Det er også godt lavet Benzema. Kan vi finde Willian? Hvor er det godt spillet? Hvor er det perfekt spillet af Benzema i dyb til Willian? William tilbage i startopspilling, og han gør det, han er bedst til. Scorer selvfølgelig mål.
Så vi lige igen, at det er et lækkert assist. Spiller den på det helt rigtige tidspunkt, og William sætter den ind til 1-0 til os. Kun lidt minuts tekstid, og den er allerede udløbet der. Vi førte første halvdel med 1-0, og kunne egentlig meget godt have ført den med måske 2-0 endda. I hvert fald haft en del chancer, vi lige kan se kampfaktorerne her. Har vi kun haft 2 chancer? Nå, synes vi har haft mere i hvert fald, men Benzema's skud selvfølgelig derefter frisparket, hvor vi lægger den af til ham, skulle vi have scoret på i hvert fald. Men fin halvleg ellers ud over det, og jeg ved ikke, om der er nogen udskiftninger, vi skal lave. Er det hazardtid? Jeg tror, det er hazardtid. Knap så godt forsvaret også der. Åh nej, så er han udenom. Så er han udenom. Det er godt spillet. Åh, godt taget af Pegovic. Godt lagt. Det er rigtig godt spillet. Rigtig godt spillet af Roma. Og igen, Pegovic er på plads. Dammit. Vandt El Charabi lige en hustestuel over Den Terry. Skete det lige? Jeg mener, okay. Ikke at det gør mig så meget, altså det er jo fair nok med EF-tag stadig, men Den Terry, det er ikke godt nok. Nå, men så lad os da lige få lavet et par udskiftninger med det samme. Lad os se, hvem er trætte. Det er Nemanja Matic. Jeg tror vi sætter John Terry op. Og nu har du bare vendt hustetulleren af Terry. Og så sætter vi Miaska ind i stedet for Matic på CB, og så skifter vi Christian Eriksen ind i stedet for Loftus-Cheek. 2 minutter tekstid. Kan vi vinde den der? Det er godt vundet. Rigtig godt hittet også. Og det bliver altså før det. Wow, okay, det følger ikke som 2 minutter det der, men nevertheless, 1-1, og vi er sikret videre arrangement i Champions League, hvilket er rimelig fantastisk, hvis jeg siger. Eller, altså, når jeg tænker over det, jo, det er sgu fint, men altså, som sagt, det er ikke det, vi rigtig går efter i serien. Men jo, fint. Egentlig fandt et resultat også. Vi havde ikke rigtig så meget byde på anden halvleg, vi kørte den bare stille og roligt rundt. Roma derimod havde en del chancer anden halvleg, og fortjener også at få deres mål. Så kampen ender selvfølgelig 1-1, og som sagt, vi er videre i Champions League. Men det er Roma til gengæld ikke. De er røget ud. Så vi skal lige hurtigt ind og have et kig på stillingen helt præcis. Vi kan se, selvfølgelig, Premier League-tabellen. Wow, vi er 5-7 point ned til Manchester United. Det synes jeg er rimelig godt klar i hvert fald. Hvem har vi ellers? Så har vi også Champions League. Den er lige her. Gruppe B. Ja. Vi er sikret ved arrangement, selvfølgelig. Som jeg sagde. Og vi er faktisk også sikret en førsteplads. For det er jo fordi det ser ud til, at Sevilla tabte til Sporting. Au, siger jeg bare. Og vi skal møde, jeg tror det er Sporting, vi skal møde i sidste kamp også. Så ja, fantastisk. Sikret førstepladsen. Og vi ligger altså også på førstepladsen i Premier League. Og alt ser ud til at gå, som det skal. Hazard, ja, han bad mig, det så jeg godt nok ikke lige, men han bad mig om, at han skulle starte inden, eller han skulle få spilletid i næste kamp. Jeg fik ham også skiftet ind i den halvleg, men han gjorde egentlig ikke så meget. Spillede en meget middelmodig kamp, men det er også fair nok, selvfølgelig, det skal der også være plads til. Anyways, det var altså det for den her episode af Kongerne af Premier League. Episode 12 er altså færdiggjort her, og vi er næsten halvvejs med sæsonen allerede, så det er jo, det tegner rigtig godt, vil jeg sige, med med altså både altså vores topscorer er Benzema, og vores topassister er Benzema også, både i Champions League og i Premier League. Vi ligger højst i tabellen i Premier League, og vi er sikret videre i Champions League. Så alt går jo fuldstændig som planlagt. Så ja, ud over det, så har det set rigtig andet at sige, end at det er tusind tak for ligesom alle. Så husk selvfølgelig altid at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, så I ser mere. Og vi ses.